vil sutte min tær og min pik. Er det bøf, vi vil have? Okay, så er der serveret i bad, selvom det er den bøf, den bliver paneret. Snakker meget om min pik, i det mindste har jeg en. I sidder i et glashus og i kast med sten. Hvorfor sidder I og skråler ligesom Morten og Peter? Fin, du ligner en forbliver om deler. Når mig ikke til sokkeholderen, selv ikke på stylter. Minder lidt om parasitter. I snylter, din prædiker vegetarisme, men han er et hotspot for det vi kalder pølseturisme. Noemi er sikkert også en antisemit. Mig et cross på Hitler. Jeg tror du projekterer lidt. Går for snøvsen snart. Kender du frasen? Vi ved din historik. Mathias S. Larsen. Har 4 mødre, okay sindssygt dis. Har også 4 nødder og en kæmpe pik. Har også 4 nødder og en kæmpe pik. Ja. Jeres penge med ass, se hvor I sejler. Hvordan går man på efterskole for at blive spejder? Står og rører en jul ned på legepladsen. Jeg fucking dræber det her shit. Kald mig Peter Madsen. Kunne ikke memorize jeres lort, I skulle læse det op. Jeg lagde godt mærke til jeres lille fine blog. Fik begge jeres mødre til at læse min op, for jeg har skrevet det ned på min kæmpe kok. Da I var 6, ja, så var jeg 7. Målede som barn, og det er ikke engang liv. Lad mig gætte, I vil bringe min dating-historik op. Holy shit, se nu bare få jer et job. Men jeres flow det er ass, de bars de trash. Hvordan fuck er det muligt at skrive hver en chat? Og hvem fuck er Louisa, så irrelevant. Skal I hjælpe med at skrive for jer? Giv det lidt kant. Du skørt at gå kold før 20 til en fake fest. I ligner begge resultater, mange år med incest. Hvad fuck er pointen, når I allerede har tabt? Sidder og spiller dam, imens